Hej alle sammen, vi hedder Albert og Anton, og I kender os nok under navnet Nuplego. Fra vores YouTube-kanal, men det her det er jo Dr. Oetkers YouTube-kanal. Præcis. Så I er jo nok nogle fine mænd, der sidder derude og skal have lidt fingrene mad og lidt... Ja. Men den her video, det skal simpelthen være en pizza, burger, hotdog challenge. Præcis. Og det er jo fordi, at Dr. Oetker de kom ud med et nyt produkt, der hedder pizza, burger, hotdog. Vi kan lige vise sådan en her smart lille ting her. Og det er jo sindssygt smart, Anton, med sådan en. Det er jo fedt, fordi jeg kan både godt lide hotdog, jeg kan både godt lide pizza og burger. Og burger så det er helt i en er jo bare fucking foderen. Jamen det er også hvis man har været i byen, og man skal have noget natmad, og man tænker, jeg ved ikke hvad jeg skal have. Skal jeg have burger? Skal jeg have hotdog? Eller pizza? Vi tager bare alle tingene. Jeg tager bare det hele. Men det her skal jo være en lille challenge, for det første skal vi spise den så hurtigt vi kan. Ja. For det andet, så skal vi ikke selv spise den. Eller jo, vi skal selv spise den. Men jeg skal holde din burger, og du skal holde min burger. Så vi må slet ikke bruge hænder og... Nej, du skal spise fra en anden hånd. Er du klar til det? Så challengen er, at du skal hjælpe mig. Eller hvis nu jeg var rigtig tømmermænd, og jeg overhovedet ikke kunne noget, og jeg bare skulle have en så skal jeg fodre min ven, der bare er helt død. Ja. Men vi har dem her, sådan her ser det ud. Ups. Så der er en smule på fastelavnsmanér, hvor man ikke holder den og ikke rører den og bare spiser. Ja. Yes. Skal vi komme i gang? Så vi lægger lige låget på her. Altså, det er jo så din. Og det er din det her. Er du klar? Ja. Okay, og vi skal gøre det så hurtigt vi kan? Ja. Okay, du skal nok bruge den anden hånd. Ja, der. Så holder vi bare sådan her. Er du klar? Ja. 1, 2, 3, nu. Og en faktisk frøder, mand. Den er faktisk rigtig god. Kom nu, Anton. Nej, det er sgu faktisk smager godt. Det er sådan helt med gurker og... Du skal blive langsom. Jeg er sygt langsom. Nej. Det tror jeg godt. Du blev færdig først, mand. Det smager godt. Det var faktisk rigtig lækkert. Det var anderledes. Jeg har noget med det ikke har smagt før i hvert fald. Men altså, jeg er jo stadig noget tilbage af min. Ja. Vil du ikke dele med mig? Okay, så det her, det er en dele. Skal du lave en ekstra chance af dig? Ja. Så vi lægger den bare på munden, så skal vi se, om man kan spise uden hænder. Okay, vi lægger den. Det kan ikke. Men I kan prøve derude, om I kan. Nå. Det smager godt. Det var sgu lækkert. Ja, altså folk, de kan jo også gå ind og se en video på vores kanal. Det er rigtigt, den har vi lavet. Hvor vi gør 3 ting på samme tid. Det er altså crazy, det vi gør. Ja. Altså jeg vil sige, jeg tror ikke det er noget, nogen har gjort før. Det tror jeg ikke. Og det er sommerligt. Og det er sommerligt. Kan ikke gætte lidt, hvad det er. Men det synes jeg i hvert fald, skal gå ind og tjekke. Ja, der er link i beskrivelsen. Link i beskrivelsen. Og så køb noget pizza, hotdog, burger. Yes. Den er faktisk rigtig lækker, synes jeg. Den er faktisk. Jeg synes faktisk også, den er rigtig god. Men det var jo bare det. Ja. Tusind tak, fordi I gad at se med her på Dr. Oetkers kanal. Yes, og ha' det godt til en anden gang. Og husk at subscribe til Dr. Oetkers kanal. Yes, vi ses. Hej! Hej.